For at starte komfuret, skal man starte med at tilkoble gassen hertil. Og så tænde den ved, at man kan se flammen her. Så trykker man knappen inde, holder den på den der lille flamme herover og holder den inde. Samtidig med, at man tænder hernede, hvor I kan se den der flamme nu med en lighter. Så holder man knappen inde i 5 sekunder, for den der bliver ved med at være der. Så slipper man knappen, drejer den over på det her. Så er der fuld gang i den nu. Når man så er færdig med at lave mad, eller skal lave mere mad, uden at slukke komfuret helt, drejer man den over på den her igen. Så kan man se, at brænderen stadigvæk står. Så er det ret hurtigt. Og igen drejer over på knappen, så der kommer blus på. I stedet for at man skal stå og tænde den hver gang. Når man er helt færdig, drejer man den over på den her. Så kan man se, at den slukker. Man slår den her over og tager gassen af. Og gasflasken stilles bare ind under. Jeg har bare taget den ud for det lettere.